Her lå Fyns Stifts Husmandsskole 1908 til 1945, bombet af Royal Air Force 17. april 1945. Midt i den vildt voksende flora, under de gamle egetræers skygge og historiens vingesus, er vi taget en tur i det grønne på en smuk efterårsdag. Villeruplundparken ligger i den nordvestlige del af Odense, og det er en stor og varieret naturpark, der både byder på skov og eng. Projektleder Peter Worm tager os med på en rundtur. Det var her det skete. Netop i krydset mellem Thyregårdsvej og Jeppe Aakjærs Allé, hvor vi står nu, den 17. april 45 kl. 16.12, fløj maskinerne herind over og jævnede husmandsskolen med jorden. Anledningen var, at Gestapo havde haft hovedkvarter på husmandsskolen siden 43, og den fynske modstandsbevægelse var klar over, at Gestapo var tæt på at optrævle store dele af modstandsbevægelsen. Mindestenen er rejst af lokale borgere gennem den lokale forening Paarup-foreningen og den lokalhistoriske arkiv i området. Når vi kommer ind gennem Mindelunden, så kommer vi ind i selve Villeruplundparken. Villeruplundparken er et 4 hektar, det vil sige 40.000 kvadratmeter, stort, spændende park, skov og naturområde. Engen her ligger, som man kan se nu, om efteråret meget hen i græsser og brændenælder. Skoven bliver drevet naturligt, og som andre parker i Odense bruger vi ikke pesticider i vores grønne anlæg. Træerne er meget gamle og har stået der længe før, at kommunen overtog arealet i sin tid. Man kan se, at det er længe siden, vi har slået græs her på arealet, og det er helt bevidst. Og græsset bliver kun slået 2 gange om året for at fremme så varieret en flora som muligt hen over sommeren. Den del af Villeruplundparken, vi står i her, grænsede lige op til husmandsskolen og har været en del af haveanlægget på husmandsskolen. Det er også derfra, at de store akacietræer, som vi kan se, stammer. Her på den anden side af egeskoven kommer vi frem til den gamle forfold. Private beboere i området havde indtil for 6 år siden oprettet et fåreholderlav, hvor de holdt en flok får her i indhegningen. Et meget spændende indslag i byparken, som var til stor glæde for alle os, der holdt af at komme her, og som også glædede mange af de børn, som legede på legepladsen lige her bagved. Desværre var der andre i området, der ikke kunne holde fingrene for sig selv, og som ikke havde nogen hæmninger ved at gå ind og stjæle lammene og slagte nogle af moderfårene. Derfor måtte det gode initiativ standses. Ingen park uden mulighed for leg. Og selvfølgelig er der også en legeplads i Villeruplundparken. Den er under renovering, så den ser ikke ud af meget i øjeblikket. Men jeg håber, at vi i løbet af nogle år kan få den op på et meget mere acceptabelt niveau. Efterår er jo høsttid, og netop nu her i oktober udmærker parken sig ved at vise sit sande jeg med dets righoldige mængder af brumbær på de store buske og æbler, modne æbler i æbletræerne. Og overalt på de store ege buner det mageren. Så der er masser at komme efter, både for dyr og for mennesker i år. Jamen det har været godt oldenår i år, så derfor så er her simpelthen agern overalt. Og egetræerne i Villeruplundparken er gamle og store, og er et af de væsentligste kendetegn ved parken her. De er meget ofte ældre end de fleste ege, vi ellers har i vores parker. Det er et smukt syn, men det er ikke bare kun i oktober, at det er smukt at være herude, og man kan få ro i sjælen og ro for sanserne. Det kan man faktisk hele året. Det er bare billedet, der varierer med årstiderne.